i aften for at være nummerpige, og ikke mindst også for at støtte din søde kæreste Kasper. Glæder du dig til i aften? Helt vildt. Jeg er så nervøs på hans vegne, men jeg ved, at han skal nok klare det. Han har trænet op i ret længe, men holdt det hemmeligt for ligesom at gøre Jonas lidt bange, så jeg er ikke i tvivl om, at han skal nok klare. Så du tror på, at Kasper han gør, at han vinder? 100%. 110%. Ja. Altså, inde på realityportalen, der har vi jo lavet en afstemning om, hvem folk tror, der vinder. Og der er Kasper jo faktisk en af de største underdogs. Hvorfor tror du, at vores læsere tvivler så meget på ham? Jamen, det er jo fordi, når man kigger på Jonas, så er han jo den her man-machine. Men det er jo som regel ikke i boksning en god ting. Fordi så bliver du stor og klodset og kan ikke rigtig bevæge dig, hvor Kasper han er hurtig og spiller håndbold og sådan noget. Så jeg tror, at folk undervurderer ham rimelig hårdt. Fordi han er den her flødefyr, ikke? Ja. Og der vil jeg også høre, at I har lige været med i et program sammen, som handler om dine bryster. Og der vil jeg høre, at der er noget med, at der har været en masse gener med dem, og nu har du så fået taget dem ud og fået sat nogle nye ind. Har det hjulpet? Ja, indtil videre. Jeg havde ondt 4 dage efter operationen, og så ellers har der ikke været noget. Og nu er det 2 måneder siden, og det er første dag i dag, de sådan er ude. Ja. Så de er ude at blive luftet i aften. Derfor, at de lige skulle vises lidt frem, synes jeg. Ja. Så du er totalt klar til at være nummerpige også. Brysterne spiller. Du er klar til gerning. 100%. Jeg siger tusind tak for din tid, så rigtig god aften.